og velkommen til Operation Gadelivet på MVG. Og i dag der skal vi snakke med, hvad var det navn engang til? Ali. Okay. Hej Ali. Hvordan synes du gadelivet fungerer herude på MVG? Altså, det er lidt svært at forklare, ikke? Altså, jeg vil ønske, at jeg havde en bedre fremtid, ikke? Altså, nu går jeg på HTX, ikke? Altså, mit program, der er åben pizzeria, du ved. Altså, ligesom min far sagde til mig, du ved, jeg havde et program om, at det skulle blive en pizzeria, men jeg blev brandhandler, ikke? Du ved, selvfølgelig, jeg vil gøre min far glad. Jeg vil ikke vande ham med at gå på høj skole, du ved, sådan læge og alt det der. Check fuck der. Vil du gerne integreres i samfundet, eller altså, jeg føler selv, at jeg blev meget bedre integreret, du ved. Jeg er på bistand nu, du ved. Det er totalt luksus. Ja. Sidde på et jobcenter, du ved. Det er totalt, du ved, det jeg gør familien stolt, det er en ære, du ved. Og det ser du en stor fremtid i? Ja, altså, du ved, jeg synes, det er vildt fedt, ikke? Altså, du ved, altså. Men sådan en almindelig aften her ude på MVG, hvordan foregår den? Altså, du ved, det er jo stille og roligt, vi leger meget drengene, du ved, ikke? Vi leger bare, du ved, sådan små lege, du ved. Så leger vi det, der hedder, du ved, put a knife in humans og sådan noget der. Det er sådan nogle sjove børnelege, vi har. Vi lærer de små, du ved. Det lyder meget sjovt. Ja, så habibi. Og hvad sker der, bro, mand? Hvad sker der? Du må hoppe, mand. Hvad sker der? Ali. Hvad vil du, mand? Jeg ved ikke helt, hvad der sker nu. Hvad sker du? Okay, slap helt af. Okay, undskyld. Det er min fejl, den der. Hvad er det, der sker nu? Det er sådan koder, vi har. Er det sådan, I hilser? Ja, altså det er sådan, vi hilser herude. Du skal ikke stå og skræmme kælling, vel, mand. Du skal ikke stå og skræmme kælling, vel. Hvad vil du? Ja? Jeg tror faktisk ikke, at jeg har lyst til at være med at komme. Du skal ikke gå hjem og sige noget til mor. Hvor? Jeg gider ikke. Altså, du kommer bare tilbage her, ikke? Eller jeg kommer til at brænde din... Tilbage til studiet.